Hej så YouTube. Vi er tilbage i Spore. Og ja, jeg døde faktisk lige efter jeg stoppede videoen sidste gang. Men jeg fik jo den der vildt besynderlige idé, at i hele den her video, der er jeg planteædende. Spørg mig ikke. Og ja, det var faktisk planen. Jeg er planteædende. Jeg kunne ikke engang have lavet et eller andet væsen. Jeg lavede en vildt stor fejl. Munden var herom, og så var det der øjne også herom, og giften var herom. Og jeg glemte at sætte mus på. Ja, det må jeg finde jer i. Jeg ved ikke faktisk om det er bedre. Den hedder stadig Yokamito. Vi skal gøre sådan, den ikke ser ud som om den er udslet mere. Så vi tager den. Det ligner også udslet. Det ligner endnu mere udslet faktisk. Vi tager bare den der i stedet. Okay. Så skal vi ud til party. Og jeg er sådan en rigtig hurtig svømmer. Hvorfor bliver jeg ved med at prøve at dræbe mig selv? Ja, dig der, du er ikke farlig for mig mere. Så jeg kan bare svømme ind i røv. Men jeg har en dårlig hukommelse. Tilbage til main. Godt så. Lige cellefasen, der gør jeg sgu egentlig lige sådan her. Egentlig bare fordi så indsamler jeg flere planter op. Så. Godt så. Nu 2 sekunder. Jeg er på vej op til altæderne igen. Hvilket jeg synes er vildt fedt. Det er min det der. Du er ikke engang plantæderne. Jeg smutter herover i stedet. Jeg ved ikke med jer, men de der har en YouTube-konto og hvad det hedder, bruger den og sådan noget. Så vil jeg, hvad det hedder, har I nogensinde lavet en fejl? Er de simpelthen bare blevet ved? Jeg har ikke lavet den fejl. Jeg har brugt det her bandicam noget så opse. Har I nogensinde lavet den fejl? Er I simpelthen kommet til at optage det forkert? Det har jeg gjort, så jeg begyndte at optage noget helt andet. Jeg begyndte faktisk bare at optage mit skrivebord. Der skete ingenting. Altså ikke sådan en skrivebord, ikke det der man sidder og skriver. Det der forsiden af computeren. Men jeg er dårlig til at forklare. Det er jo selv min, så whatever. Der er en kæmpe pink tingest. Hvilket jeg faktisk ikke bryder mig om. Der er endnu en kæmpe pink. Den er faktisk lille. Whatever. Jeg er ligeglad. Jeg holder jeg bare væk. Jeg er planteret. Nam. Jeg har næsten... Nej, det er min. Du får den ikke. Haha, dø med gift. Hvorfor vil alle bare prøve at angribe mig? Hold da kæft, du har mange munde. Sjovt nok, det er første gang, jeg faktisk tænker over det. Nå, det er den her, hvad jeg skal. 2 sekunder, jeg vender tilbage nu. Jeg fandt hende rigtig hurtigt. Hun var lige foran mig. Nå. Jeg ved ikke, men jeg vil vist gætte på, at I godt kan se et framerate, som jeg har ved hjørnet. Det kan jeg rigtig godt noget ved.
Beklager. Jeg ved ikke, om det her ser mærkeligt ud overhovedet. Normalt plejer det at hjælpe. Det der ser overhovedet ikke normalt ud. Du kan ikke stunne mig mere. For jeg er langt mere badass end dig. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg overhovedet prøver at angribe den. For jeg har faktisk plantet den. Og sådan driver man en lille splads. Jeg forresten, nogle gange så stopper jeg lige videoen for at gå ind og tjekke noget, om jeg skal være køden. For jeg vil rigtig gerne være på alt det er bare den fedeste. Så... og der jeg vil hen med det er, hvis jeg lægger næsten helt perfekt på det, så... Nu har jeg bare den der ting på, fordi den er... Hold da kæft, du er stor! Hold da kæft! Ses taber. Hvorfor vil alle spise mig? Som er køden. Nej, fordi køden. Seriøst, kan det ikke være skridt? Jeg vil gerne... Jeg ved ikke, om jeg skal springe over det her, så venter jeg kommer til den. Og på et tidspunkt i første episode, hvor jeg sagde, at jeg var kommet til den næste fase, det var jeg ikke. Overhovedet ikke. Jeg var bare blevet lidt større, siger jeg. Nam. Og det har jeg nu ved at være gjort mange gange. Det her skulle vist være den sidste fase. Må jeg så begynde at få en hjerne? Nej, nu skal jeg vist til at stoppe episoden. Lad os bare sige sådan her, vi skynder os lige at nå at blive til en flercellet organisme. Hvis det er det, vi kalder det. Ved jeg. Så står med at følge efter mig forresten. 2 sekunder. Jeg skulle lige tjekke ting. Nej. Jeg glemte at få... Selvfølgelig glemte jeg det. Jeg glemte at få den æltede mund. Selvfølgelig. Så er jeg nødt til at gøre det på den dyre måde. Okay. Okay, jeg har virkelig brug for nogle planter, og jeg håber snart, der finder nogen. Jeg vender tilbage, når jeg har fundet nogen. Jeg har så lige fundet ud af, det er ikke bare lige noget, man finder. Jeg kan kun finde de her små nogen. Hvilket jeg kun mangler en af, for jeg kommer til at spise nogen på vejen. Der er den sidste. Det er min. Så, jeg er en flercellet organisme. Yay. Og jeg. Vi starter næste episode med, at jeg laver et nyt væsen. Hej hej.